Hej, mit navn er Mads. Jeg er salgschef her hos Hyundai Frederikssund, og jeg står her med vores Ioniq 6, som vi skal se lidt nærmere på. Hvad er det for en bil, og hvad kan den? Og hvorfor er det nu en speciel og rigtig god elbil fra Hyundai? Ioniq 6 er den af vores Hyundai-modeller, der kan køre allerlængst på én opladning. En Ioniq 6 kan køre op til 614 km på en opladning. Og det er takket være det her aerodynamiske design, som du kan se omkranser hele bilen. Når vi kommer til forbruget på sådan en Ioniq 6, så kan vi komme helt ned på 139 watt-timer per kilometer. Og det er nogle rigtig gode tal. Men det er i dag ikke nok bare at have en elbil, der kan køre rigtig langt på en opladning. I dag handler det lige så meget om, hvor hurtigt kan du lade din elbil. Og også her er Ioniq 6 lige et skridt foran så mange andre. En Ioniq 6 kan lade med op til 350 kW på sådan en lynlader, som kører jævnstrøm. Og de er oftest placeret flere steder rundt omkring det store motorvejsnet, men altså også efterhånden i de større byer. Vi har fået en hernede ved Føtex i Frederikssund, så det er helt klart noget, der gør, at man også, selvom man måske bor i lejlighed osv., rent faktisk kan vælge elbil. Fordi en 350 kW lader, den kan lade din Ioniq 6 fra 10 til 80% på bare 18 minutter. Og det må man sige er en hurtig indkøbstur. Rundt i rigtig mange byer står der også hurtigladere, hvor at du lader med op til 50 kW. Og når du lader på 50 kW med en Ioniq 6, så går den 10-80% ladning. Den er så klaret på 1 time og 13 minutter. Så måske en lidt større shoppingtur, men helt klart til at overkomme. Men for størstedelen af os, som har elbil, der lader vi jo derhjemme på sådan en type 2 ladestation. Hænger ofte på væggen og ikke på en stander, ligesom den gør her hos mig. Men sådan en, den lader med op til de her lige omkring 11 kW. Og der tager det altså en Ioniq 6 fra 10 til 100%, cirka 7 timer og 10 minutter. Så ja, en god nats søvn. Når du kommer hjem fra arbejde, sæt den i laderen, så er den helt klart klar næste morgen. På en Ioniq 6, der er alt omkring designet tiltænkt at have en aerodynamisk fordel. Og derfor er der ret mange små, spændende elementer på den her bil, som jeg lige vil gennemgå med jer. På en Ioniq 6, der kan I se små spoiler alle mulige steder rundt på bilen. Det kan være her på bagkofangeren og op på lygten, herop langs med bagklappen, og igen vores ekstra lille dovetail spoiler, der sidder her henover. Alt sammen lavet til at korte luften af det rigtige sted, sådan så at man ikke skaber drag bag ved bilen. De her små designdetaljer er rigtig vigtige for aerodynamikken. Vores alufælge er specielt designet til at skabe den bedst mulige luftgennemstrømning samt køling af bremser. Og hele bilens meget glatte overflade er simpelthen lavet for at skabe den bedste luftgennemstrømning hen over vognen. Og så er der nogle små detaljer hernede i forkofangeren. Lige her, der er nogle luftindtag. Og som på mange andre biler vil det bare være sluttet af med et plastikskjold på bagsiden. Men nej, her der løber de hele vejen igennem og ind i hjulkassen og kommer ud her. Simpelthen for at skyde luften udenom hjulet, i stedet for at det kommer ind i hjulkassen og skaber downforce. Så her der prøver vi simpelthen at lave en bil, der er så glat i luften som overhovedet muligt. Og til de nørder, I måtte have derude, så betyder det, at en Ioniq 6 den har en ultra lav modstandskoefficient på kun 0,21. Ioniq 6 er bygget på vores dedikerede elbilsplatform eGMP.
og det er den, jeg har hængende lige her. Og hvorfor fortæller jeg så det? Det er sådan set fordi, at vi har ekstremt god plads inde i kabinen. Og det skal I netop se nu, og det er takket være den her platform. Kabinen i en Ioniq 6, den er rigtig rummelig. Jeg prøver lige at sætte mig ind her foran, og her, der kan jeg faktisk sidde med strakte ben, og sidde rigtig behageligt og klar til en lang tur. Lad os prøve at gå om og se, hvordan det ser ud bagved, hvis jeg nu skulle sidde bag ved mig selv. Og vi tager et kig på bagsædet. Heromme, der kan jeg så også sidde bag ved mig selv med strakte ben. Har jeg altså oceaner af plads. Jeg kan ikke finde på mange biler, hvor der er så meget plads til knæene. Men ja, altså den har design som en ægte Batmobil. Den er glat i luften, den kører langt. Men har den ikke nogen gimmicks? Det kan du tro, den har. Og lad os kigge lidt nærmere på den. Sådan en Ioniq 6, den har blandt andet 360 graders kamera i nogle modeller. Og der sidder blandt andet et her ved bagklappen. Og hvordan kommer det så 360 grader rundt? Jamen, det er fordi vi også har sat kamera her under spejlene. Og ude i snuden på bilen. Og det sidder lige så smukt placeret lige her under Hyundai-logoet. Lige der. Ligner en lille knap. Og det giver nogle ret fantastiske kamerabilleder inde i bilen. Vi kan lige prøve at hoppe ind og se, om vi ikke kan få dem til at lege lidt med os. For eksempel, når vi skal blinke, så kan man blinke, og så kommer der kamera frem herinde. Og det samme i den anden side, så kan vi hele tiden se, hvad der sker i den blinde vinkel. Det ser ret fedt ud. Ellers hernede, så er der en lille knap, der står P på, med et lille kamera rundt om. Trykker vi på den, så har vi gang i et kamera her. Og lige nu, der står den og kigger baglæns, og ser, hvad der foregår der. Hvis jeg drejer på rattet, så følger der også nogle guidelines med, så man kan se, hvor vi skal hen af. Og jeg kan også vælge at sige, men jeg er også interesseret i, hvis jeg skal bakke til en trailer, og så simpelthen se det oppefra, så jeg kan line fuldstændig op med min trailer. Og det er også muligt at få lov at se nede langs hjulene på bilen, og se, at man ikke rammer en kantsten, når man nu er i gang med at parkere. Over i højre side, der kan man hele tiden se, jamen, hvor er det, vi holder, og vi kan jo tydeligvis se, at vi holder her i udstillingen, i den her udstillingsmodel, vi har her. Og så har der en ekstra lille kamera-feature, og hvis jeg trykker på den her nede, jamen, så kan vi faktisk se bilen i 3D. Og når jeg drejer på hjulene, jamen, så følger de med, og I må altså undskylde den her knaselyd, der måske er. Det er gummiet, der lige gnider op mod gulvet. Men det ser altså ret fedt ud, når man så er i gang med at parkere. Og meget virkelighedstro, til trods for, at farven selvfølgelig lige er skiftet til hvid. Så er det rigtig virkelighedstro. En Ioniq 6 har også elbagklap. Og udover det er en elbagklap, så er det faktisk også det, der hedder en smart bagklap. Hvis man bare vil betjene elbagklappen manuelt, så er der en lille knap hernede, man trykker på, så åbner bagklappen. Hvis nu at man kommer med sine varer, og man kommer til en låst bil, så kan man stille sig bag ved sin bil, og så begynder den at bippe. Og når den har bippet en 4 gange, jamen så åbner den af sig selv bagklappen, fordi at den ved, at du har nøglen i lommen. Men en åben bagklap ser sådan her ud. Bagagerummet på en Ioniq 6, det er på hele 401 liter. Men man kan, som I kan se her, faktisk lægge bagsædet ned. Og så kan man få lange ting ind igennem bilen. Du er stadig begrænset af den her faste hattehylde. Men det er så vilkåret med sådan en flot bil her. Ioniq 6 har endnu et bagagerum. Den har ikke bare et om bag i. Der er faktisk også et 45 liters bagagerum herude foran. Og det er det berømte såkaldte frunk. Og det står for front trunk. Herude,
det er helt ideelt at have gemt sine ladekabler. Der er god plads, har lys herude, så man kan se, hvad man laver i mørket. Og så behøver man ikke tømme hele bagagerummet for netop at komme til sine ladekabler. Så det der, det er en rigtig smart løsning. En Ioniq 6, den kører med Matrix LED-lys. Det er den første Hyundai-model, vi nogensinde har haft med Matrix LED-lys. Og vores Matrix LED-lys er et 32-cellet Matrix LED-lys. Og det betyder egentlig bare, at du kan have lang lys på hele tiden. Og at de modkørende og forankørende bliver pakket ind i skygger, fordi vi slukker for de her celler, hvor der nu er behov for at slukke for dem, for at pakke de andre biler ind i din skygge. Det betyder også, at du altid bare har lys på, lang lys, så du ser vejen meget, meget bedre. Lad os kigge lidt nærmere på lygten. Det her, det er vores Matrix LED-lygte. Og vores LED-lygte, den har her i bunden nogle små LED-kørelyslygter. Men det er faktisk oppe i de her to store projektorer, at magien den sker. En anden lille smart ting, det er, at på sådan en elbil her, der kører vi jo med store batterier på, og de batterier har brug for køling en gang imellem. Og hernede, der sidder så nogle store plastikflader her, og det er nogle låger, der kan åbne, når der er behov for køling af batteriet. Og det styrer bilen helt af sig selv og åbner og lukker for de her Active Aero Flaps, som de så berømt hedder. En lille design feature er vores HiFin-antenne. Den er rent faktisk lavet i sort transparent plastik. Og det vil sige, at man her, hvis man går tæt på den, kan se alle de små dimser og dingenoter, der sidder inde i. Det er en ret fed lille feature. Vores udstillingsmodel her, det er en Ultimate. Sådan en, den er udstyret med det, der hedder Flush Door Handle. Og det er sådan nogle dørhåndtag, som åbner af sig selv, lige så snart bilen bliver låst op. Og de lukker først ind og går plant med selve døren, lige så snart at bilen den begynder at køre. Men de er rigtig rare, for det kræver ikke noget tohåndsgreb at åbne bilen. Når vi ser på kabinen i den nye Ioniq 6, så kan I se her, at jeg har en Ultimate udgave med den lyse kabine, og som jeg personligt synes er rigtig, rigtig nydelig. Den kommer også uden merbetaling i en sort læderkabine, hvis man er oppe i Ultimate udgaven. Og så fås den selvfølgelig også i nogle lavere udgaver, og der er sæderne så lavet i stof. Men altså flere forskellige farver at vælge mellem, og det der er værd at bide mærke i, er i den lyse kabine, der er alt lyst. I den sorte, der er selv lofthimlen helt sort, og for nogen virker det som en lidt mere premium udgave. Jeg synes, at den her lyse kabine virkelig komplementerer bilen rigtig, rigtig godt. Sådan en Ioniq 6, den har selvfølgelig nogle fysiske knapper rundt i kabinen. Det har den. Men sådan noget som sædevarme, det har de altså ikke valgt at sætte i som en fysisk knap, men det sidder oppe i skærmen på bilen. Og for at det hele ikke alt sammen skal være digitalt, og vi skal kunne ændre rundt på skærmen for at få sædevarme på, så har man hernede på klimaanlægget rent faktisk sat en knap. Trykker jeg på den, så kommer vi direkte ind i sædevarmemenuen. Og her, der kan vi selvfølgelig sætte sædevarme på, men det er altså også muligt at sætte sædekøling på, sådan så vi også kan blive kølet. Og det gør bare sådan nogle lædersæder, som der er i den her bil, det bliver aldrig et ubehageligt sted at sidde. Så det er super smart. I sådan en Ioniq 6 Ultimate, der har man det, der hedder en boss-knap. Og en boss-knap, det er den, der sidder her på sædet. Og der har man her i bunden mulighed for at flytte på den forreste passagers sæde, så man kører det frem og tilbage, for at der er mere plads til fødderne. Knappen op over, det er til at justere ryglænet, hvis man vil have det længere
frem eller tilbage. Og hvis man nu gerne vil have, at sædet heroppe kommer helt ned at ligge, så er det altså også muligt, at man lige kan trykke en gang her, bekræfte på skærmen, og så kan man komme ned i en hvileposition, hvor man simpelthen kommer ned og ligger og slapper af, mens man lader. Og det er altså rigtig rart, når man lige skal have en lynladning ude på motorvejen. Når man nu kommer hen til sin Ioniq 6 og låser sig ind, så sker der lidt af et lysshow. Og vi prøver at låse bilen op, så blinker det hele, og der er herinde begyndt at komme lidt stemningsbelysning ind. Bilen her har jo 64 forskellige LED-farver, og man kan skifte imellem tofarvet på dørene eller ensfarvet. Når jeg starter bilen, så sker der også et lille show her. Det ser rigtig chic og smart ud, når bilen starter op. Fordi det er en Ultimate, så er der også lidt lys i rattet. Og hvis man nu gerne vil ud og have skiftet lyset, måske man ikke lige til det her lyserøde tema, så kan vi gå ind i indstillinger på bilen, ind i køretøj, og så har vi sådan noget som lygter. Og under lygter, der er kabinebelysning. Og i kabinebelysning, der er det muligt, at vi kan skifte farverne til flere forskellige. Vi kunne tage meditation, så er der 2 forskellige blå farver. Man kunne også tage noget lidt mere vildt. En gul og en grøn. Man kan også bare vælge at simpelthen have en ensfarvet. Og det er jo sådan noget som nordlyslilla måske. Hvad end der lige passer. Det er også muligt at linke det til driftmodus. Og det vil sige, at lige nu kører vi i Eco, så er det grønt. Hvis jeg så herovre på min Drive Mode knap trykker over i normal, så bliver det blåt i hele kabinen. Og skal det gå rigtig stærkt, så kan vi jo skifte til sport. Så er der selvfølgelig røde detaljer i hele bilen. Og det gør det hele lidt sjovere og lidt mere levende, når man har alt det her LED-lys omkring sig. En Ioniq 6, den har udover at have mulighed for at høre radio og streaming af personlig musik, så er der også kommet noget lidt mere mindfulness ind over det. Og det er muligt hernede på Media at vælge, at vi gerne vil op og høre naturlyde. Og naturlyde, der har vi sådan noget som livlig skov. Her der kan vi høre, at fuglene de pipper omkring os. Det er muligt at lytte til lidt havbølger. Regnværsdag. Og en udendørs café. Den varme pejs, så man kan varme sig ved. Hvis man elsker sne, så er Tilsnede Landsby vildt hyggelig. Og så er vi tilbage ved livlig skov. Men på den her måde, så kan man lytte til noget andet, end det man er vant til. I vores Ioniq 6, der har vi en masse funktioner. Her på rattet har vi en Drive Mode Selector, så vi kan påvirke, hvor kraftfuld bilen skal være, og hvor langt den skal kunne komme på det strøm, der er tilbage. Vi har en fartpilot, som er adaptiv, så det vil sige, at den kan holde afstand til andre biler, og det er dig, der bestemmer, hvor langt eller hvor tæt du vil være på de andre. Og så har vi vores vognbaneassistent. Den kan enten fungere som en helt almindelig vognbaneassistent, hvor den ligesom korrigerer i rattet og biber af dig og fortæller dig, at du er på vej ud over vejbanestriberne. Den kan også konverteres over til en vognbaneassistent, hvor den simpelthen hele tiden korrigerer og hjælper dig med at holde dig i midten af din vejbane. Det er en mulighed. Og herover har vi alt omkring telefonen og til radioen og de ting. Vi har et
klimaanlægspanel, hvor det så også, som jeg viste tidligere, muligt at tænde for sædevarme og sædekøling. Oppe i infotainment-skærmene her, der er en masse om kørsel, og herover det er alt omkring navigation og indstillinger på bilen. Hvis vi vælger navigation, så er der her mulighed for at bare søge, som vi kender det. Vi kan gå efter point of interest, og point of interest kunne for eksempel være EV-ladestationer. Ioniq 6 er rigtig godt udviklet i sin GPS til at planlægge en el-køretur, hvor vi så kan se de nærmeste ladestationer, og man kan planlægge, hvordan og hvorledes. Alt det her, det spiller rigtig godt ind sammen med den funktion, vi har, der hedder BlueLink, som er en app, der kobles op til bilen, og så kan man se status på bilen, men man kan også planlægge, hvor skal turen gå hen, og fodre bilen med GPS-koordinater og planlægge, hvornår den skal være ladt op, og alle sådan nogle ting. I den her bil, der har vi også et head-up display, og det er sådan en projektor, der sidder heroppe, og det er lidt svært at se på videoen her, men der sidder altså lidt information om, hvor hurtigt jeg må køre, hvor hurtigt jeg kører lige nu. Der er et fartskilt. Hvis jeg havde GPS'en slået til, så ville den også herude vise, hvor jeg skulle dreje og hvornår jeg skulle gøre hvad. Så nogle rigtig smarte funktioner. Og bag på rattet, der har vi vores paddles, og det er til at indstille regenerering. Hvor meget motorbremse ønsker vi at have, når vi slipper speederen. Og jo mere motorbremse, jo mere lader den tilbage på batteriet, for simpelthen at lave den her regenerering. Det lyder måske mærkeligt, men Ioniq 6 kommer også med et rigtig smart handskerum. Og handskerummet er faktisk ikke så meget et rum som mere en skuffe. Og i den her skuffe, der er så simpelthen mulighed for at have plads til det hele. Men det gør, at du får altså ikke ødelagt knæene fuldstændig ved, at et handskerum falder ned i skødet på dig som passager. Nej, du får bare en skuffe. Du lige så stille og roligt kan skubbe væk igen. Og i praksis fungerer det rigtig, rigtig godt. I en Ioniq 6 Ultimate, der får du sådan nogle premium komfortstole foran. Og på dem har vi eljusterbare sæder. Her der kan vi hæve hele sædet. Vi kan hæve forkanten af sædet. Det er muligt at tilte ryglænet tilbage eller frem. Den her styrer lændestøtten, så man får en pude ud i ryggen, eller man kan fjerne den igen. Og så er der mulighed for at ligesom få lagt hele sædet ned til den her hvileposition, hvis man gerne vil ned og slappe af, når man lader. Hvis man er flere, der deler bilen, så har en Ultimate også hukommelse på elførersædet, og det sidder lige herovre i døren. Der er en knap, der står 1 på, og en, der står 2 på, og så kan man simpelthen gemme sin egen ønskede position, så man ikke skal indstille sædet hver gang man sætter sig ind i bilen. I en Ioniq 6, der er det muligt at lade sin mobiltelefon op trådløst, og vi har en mobil her. Vi prøver at lægge den ind på den trådløse ladeflade, og så lige så snart at de finder hinanden, så lyser den simpelthen op hernede, og så går den i gang med at lade. En Ioniq 6 har også fjernbetjente vinduer, så hvis jeg nu trykker på lås og holder lås inde, så går der et øjeblik, så kører alle vinduerne op, hvis man nu skulle have glemt at lukke dem. Hvis man kommer ud til en varm bil om sommeren, så kan vi gøre det den modsatte vej. Så kan vi rent faktisk bede bilen om at åbne alle vinduerne, sådan så at man får lidt frisk luft ind, inden man sætter sig ind i sin bil. Hvis vi rigtig skal lege med vores Ioniq 6, så kan vi rent faktisk parkere bilen, uden vi er i bilen. Den kan altså køre bare ved brug af nøglen. Jeg vil prøve at illustrere det ved at trykke på lås en gang. Det vil aktivere bilen. Så vil jeg holde hold inde, og så burde vi kunne se skærmene tænde. De gør de nu. Og så her på siden, der kan vi så bede den om at køre frem eller tilbage. Jeg prøver tilbage, kun kort, for så meget plads er her ikke. Så holder jeg den her inde. Bilen starter og kører baglæns. Og slipper for at stoppe. For at køre frem igen,
Så trykker jeg på den anden knap. Så slipper den igen håndbremsen og begynder at trille frem. Og når vi så er færdige med at lege, så holder vi hold inde. Så trækker den håndbremsen, slukker skærmen, sætter sig i park, og så kan vi låse bilen. Eller man kan vælge at sætte sig ind i sin bil og køre en tur. Så det er smart. Ladeklappen på vores Ioniq 6, den sidder her på højre bagerste hjørne af bilen. Og for at åbne den, så trykker vi her. Herinde, der finder vi vores type 2 ladestik. Og hiver vi den her prop ud, så har vi vores DC CCS ladestik, altså til jævnstrøm. Og det er den, der gør, at vi kan lynlade. Hvis vi sætter den her tilbage, så har vi nogle små lamper, der sidder heroppe. Der er 4 små lamper. Lige nu er der kun 2 af dem, der lyser. Og det betyder, at den her bil har ca. 50% af sin strøm tilbage på batteriet. For at lukke ladeklappen igen, så trykker vi her. Og så er alt tilbage, som det skal være. Det var så lige lidt om vores Ioniq 6. En bil, som vi hernede i huset er rigtig begejstret for. Bilen her, den kommer med en 5-årig garanti, og det er helt uden kilometerbegrænsning. Og det vil sige, at du kan sådan set køre 500.000 km i bilen i de første 5 år, og så vil garantien stadig dække. Det kræver dog, at du lige får bilen serviceret for hver 30.000 eller en gang om året. Oven i det, så er der 5 års lak- og overfladegaranti på bilen, og vi stiller 12 års rustgennemtagningsgaranti. Men hvad vigtigst er, det er faktisk vores batterigaranti, og den dækker i 8 år eller 160.000 km, hvad end der kommer først. Og vi garanterer, at den kan holde minimum 70% af sin oprindelige kapacitet. Så alt i alt en rigtig god bil med super god garanti. Jeg håber, vi ses i butikken.